Stefan Solberg fra Hornbæk SF, du er den lavest rangerende spiller. Du er lige rykket ned i Serie 3, og så spiller du en kamp mod et Superliga-hold. Hvordan er det? Det er altid sjovt at prøve at spille lidt højere niveau, end man har været vant til. Specielt i år, vil jeg sige. Det tager lidt på kræfterne her. Specielt i første leje, hvor man er fuldstændig færdig efter nogle spurter frem og tilbage med Saba der. Men det var sjovt. Helt sikkert. Ja, du spiller jo over Saba Lubinic, en af forårets profiler, en af de helt store profiler for Randers FC. Hvordan var det at spille over for ham? Det var hårdt, vil jeg sige. Men igen, er så sjovt, og man prøver bare at gøre, som man kan. I spiller helt et mod Randers FC Superliga-hold. Hvad er forklaringen på, at I kan spille op mod dem? Jeg tror, det er den klassiske, du ved, med at de er knap så opsatte, som vi er, selvom at det er opstart for dem, ikke også? Vi tænker, nu skal vi lige ind og give dem lidt ekstra i forhold til det, vi plejer, så jeg tror, det er der, den ligger. Hvad giver det dig til at kunne spille Serie 3 nu, at du lige har taget Saba Lubinic og taget ham helt ud af kampen? Jeg tænker, at lidt løbetræning hen over sommeren vil hjælpe lidt. Det er sådan set det, jeg tænker lige nu. Men det var en fed oplevelse. Meget. Tak for det.